Som dreng, der finder min interesse i at spille trommer gennem min far, som har en baggrund inden for trommer. Og så kommer jeg hurtigt til at spille i Tivoli Garden, efter jeg blev optaget der. Og der går jeg rundt med en bjørneskindshue og ser kæmpe sød ud i en samling af 100 drenge, der har det samme tøj på. Og det er lige præcis den oplevelse af fællesskab omkring noget, som man synes er sjovt, i mit tilfælde at spille trommer og musik, gjorde, at jeg kunne fastholde min interesse som teenager og nu som voksen med musikken. Så det er sådan set min begyndelse på musikken. Og i og med, at jeg spillede de her marstrummer i Tivoli Garden, så begynder jeg allerede på det tidspunkt at bygge min motoriske hukommelse op for musik, som er den, som man ligesom også har, når man cykler. Og jeg kan måske omkring 100 eller 150 marcher udenad, fordi det har sat sig i muskelhukommelsen. Og det er alt sammen noget, som jeg bruger den dag i dag, hvor jeg spiller rytmer og trommer og producerer. Så på den måde har jeg altid noget med, eller ofte kan man sige, at jeg har noget med fra min barndom, ikke? Som jeg tager med videre i musikken, tror jeg. Fra de dage, hvor jeg begyndte at producere elektronisk musik, der var jeg omkring 12 år. Og der fik jeg købt et MIDI-keyboard, og jeg havde en gammel støde Windows-computer, jeg havde fået min onkel. Og den kunne lige køre et musikprogram, og der kunne lige blive indspillet på en mikrofon, og der kunne lige blive indspillet noget MIDI. Og der begyndte jeg at skrive min første sang på det tidspunkt. Uden at vide sådan rigtigt, hvad, altså uden at være firkantet overhovedet. Fordi der er man jo ikke. Der er man bare umiddelbart som barn. Det tror jeg er noget, som jeg godt kan lide at fastholde. At det skal stadig være en leg, når man laver musik. Selvfølgelig er det også, har man jo mange flere erfaringer med sig, og man har man ser musik på en anden måde, når man er blevet voksen. Og der er flere følelser forbundet med det, tror jeg endda, end som man har som barn. Men hele den der sådan lejende tilgang, tror jeg, er enormt vigtig. Så begyndte jeg at spille i nogle bands, og spille sammen med andre, og have den oplevelse, når man laver musik. Og den er også vigtig, at man har den der synergieffekt, og kan have en synergieffekt sammen med andre. Det er i hvert fald en god og vigtig feature, hvis man vil gøre sig et band, kan man sige. Da jeg var omkring 18 år, der var jeg nået over til, at jeg havde fået Logi i julegave, tror jeg. Og jeg var begyndt at producere i Logi. Og det var sådan virkelig sådan noget tromme-inspiration, altså rytmer og sådan gerne djempe og afrikanske rytmer og sådan. Det synes jeg var vildt fedt. Det kan jeg huske fra min barndom, hvor jeg sad og i fældeparken og spillede conga og tjente det styrtende i løbet af de dage, hvor jeg sad ude på gaden og spillede. Så børnearbejde, ikke? Men det, ja, der er bare et eller andet med de der umiddelbare rytmer og noget, man synes, der svinger. Altså noget, der kan svinge fedt. Det er noget, der kan løsrive en og svinge, som man svinger rundt på stolen. Det synes jeg er meget sjovt. Nå, så lige for at komme tilbage, sprang jeg måske lidt tilbage igen i historien. Så jeg var 18 år, og der begynder jeg at sende noget musik ind til forskellige blogs, musikblogs. Og jeg er virkelig interesseret i den her blog, der hedder Porn Sound, som jeg ved, at den blog fra
fra New York, som begynder at lægge musik ud til gratis. Altså sådan, at man kan hente ned på sådan nogle fra sådan nogle compilations. Så jeg får hørt alt muligt forskelligt musik, og så sender jeg noget musik ind til dem, der har bloggen, og de synes bare, det er fedt. Så tror jeg. Så jeg får i hvert fald en pladekontrakt, som sådan der 18-19-årig. Og det var sådan der, hvad kan man sige, at min solo-karriere fik fart. Ja, jeg arbejder meget med det visuelle. Det er gerne noget, som jeg under, altså imens jeg laver sangen, forestiller mig, hvad det er for et sted, man er inde. Og hvad man kan bidrage med sådan rent visuelt. Det er gerne billeder, der florerer rundt i hovedet. Og gerne noget, som jeg skriver ned. Jeg tegner som en 10-årig. Så på den måde har jeg ikke skillsene til selv at lave visuals, men jeg har sådan nogle meget klare billeder af, hvad det kan være. Jeg har blandt andet lavet noget med en, der hedder Vince Collins. Taget nogle af de klip, som han laver, som er med sådan mega repetitive og sådan en slags associationsleje. Sådan den ene idé griber den anden. For eksempel det kan være en citron, der bliver til en flamingo, der bliver til en hest, der løber ned ad en vej. Sådan nogle ting, synes jeg, er vildt syret, men også ret sjovt at med en sang, hvis det giver mening. Og rytmerne er der måske, sådan at der er lavet galop i, og sådan, så kan man godt blive sådan, ja, det er i hvert fald en sådan lidt syret, lidt sjov måde at lave det på. Og ellers så kan jeg bruge rigtig meget tid på at høre en sang, og så trykke pause, og så mellem de første 10 sekunder af sangen, så skal jeg skrive alle følelser ned, der er forbundet med det nummer, eller de 10 sekunder, og så tage de næste 10 sekunder, skrive alle de følelser ned, og så de næste 10 sekunder, og de næste 10 sekunder. Og det kan være en ret god måde at få lavet nogle billeder til sin nummer på, synes jeg.